No family, no babies, art and creation. Na zdrowie! Na zdrowie! Fortæl mig, hvad er det, du forbereder dig til nu? Forklar, hvad det er for et kunstprojekt, du er i gang med. Det er ikke et projekt. Det er en kontinuation. Det er noget, der startede, da jeg blev født. Da det blev ved. Jeg kan ikke adskille noget som helst. Der er mange, der siger til mig, at jeg skal lade være med det her, fordi at jeg kan ikke se forskel mellem min identitet og mit arbejde. Der er heller ikke noget forskel. Apollonia, vous êtes quand même quelqu'un qui est très très pleine. C'est un monde, c'est un vrai labyrinthe. Vous êtes comme ça, mais vous n'êtes pas que ça. Ouais. De synes, at min personlighed er mere interessant end mine malerier. En absurdité totale. Elle le dit à personne. How would you define the modern woman? It's complicated. Yeah. She take women out of social stereotypes and physically set them free. The only way out is to be really good.